Men min aktuelle udfordring var egentlig, at vi havde genereret 156 idéer i vores organisation, som skulle understøtte vores e-net-projekt. Det vil sige, at vi skulle have omsat fra idé til konkrete elementer, vi kunne gå ud og sælge. Det var egentlig hovedessensen i det, og hvordan gjorde vi så det? Og man kan sige, man kunne tilgå den traditionelle, den tekniske vej, hvor vi jo egentlig bare kunne vælge og så sige, jamen, så løser vi det teknisk og den måde, vi tilgår kunder på. Eller vi kunne vælge at gøre noget helt andet, og så virkelig få en meget mere kommerciel måde at tilgå det her. Accelerators havde en struktureret tilgang til det innovative univers, til det nogle gange lidt højtflyvende. Det havde vi brug for at få ned i nogle kasser og vandrør, og dermed få skabt noget struktur på kreativiteten, uden dog at dræbe kreativiteten. Jamen konkret så fik vi 8 spor dannet, altså de fik faciliteret processen, og vi fik dannet de her 8 spor og udvalgt de her 8 elementer ud af de 156. De 8, som gav mest i kilowatt-timer, som egentlig var hovedmålet. Det var faktisk det, vi fik ud af det. Og jeg kan huske nu, Thomas Fugl og jeg, vi havde en snak med Hans og Nikolaj, vi siger, altså hvis vi skal vælge jer, så har vi lagt hånden på kogepladen. Det skal I også. Jamen helt konkret har vi jo fået de her 8 idéer, som rent faktisk nu er blevet til 6 strategiske spor. Derudover har arbejdet med Accelerators hjulpet os til at realisere en ny organisation, en e-net-organisation i SE, som nu arbejder 100% målrettet med at realisere de her første 6 spor, og deraf hvad der måtte komme efterfølgende via vores innovative processer. Jamen, jeg tror, vi fik et nyt billede af at skulle ud og sælge nogle kilowatt-timer. For vi havde et billede af, at vi skulle ud og sælge kilowatt-timer. Det skulle vi ikke. Vi skulle ud og formidle nogle budskaber i en transformation fra sort til grøn energi. Og de gav os nogle nye billeder og måder at betragte det her nye på, som egentlig kunne skubbe os i gang. Så vi er rigtig godt i gang, og vi har valgt de rigtige spor. Det kan vi se.